Ja, jeg prøver lige at optage en gang mere. Skide irriterende. Det er sådan, at Twilight, det findes med det blå lys i skærmen, når den er på Voblus, enten din iPad eller din telefon eller din computer, eller din tablet for den sags skyld. Og der er et program til Google Android, Google Play, der hedder TWILIGHT, og det er et Android apps på Google Play. Og så er der et andet program, som hedder, som er imod søvnproblemer, og som fjerner blåt lys med programmet, der hedder F.LUX, og det er maxer.dk, der står bag det. Det var det, og så håber jeg, at den her skærm, den fucking vender rigtigt. Ellers bliver jeg meget sur, hvis den ikke gør det. Hej hej.